Vi har fast rollespil en gang om ugen. Så har vi klatreudstyr og har en klatrevæg lige uden for institutionen, som vi bruger meget. Og så gør vi også meget i boldspil på vores grønne områder. Henrik Skov er pædagog og arbejder som souschef på Bryggehuset, en integreret institution på Amager. Bryggehuset ligger i grønne omgivelser ved Amager Fælled og har børn i alderen 6-10 år. Jeg ser det som en af de vigtigste arbejdsopgaver i samfundet i dag. Alle mennesker i Danmark kommer igennem en pædagogs hænder på et eller andet tidspunkt, så vi har faktisk et kæmpe ansvar for den videre fremtid. Det er os, der er med til at præge deres barndom, og det er deres barndom, de har som ballast, når de som voksne mennesker skal fungere i samfundet. Mange pædagoger arbejder i skolefritidsordninger eller i socialpædagogiske fritidstilbud. Det er tilbud, der henvender sig til alle områdets børn, og som har til opgave at støtte børnenes udvikling og deres selvstændighed. I fritidstilbudene får børn fra forskellige grupper mulighed for at opleve fællesskab og sammenhold. Jeg synes, det er dejligt at møde på en arbejdsplads, hvor det er, at man har med mennesker at gøre. Jeg synes, det er givende at vide, at det, min arbejdsdag går ud på, det er, at der er så mange som overhovedet muligt, der skal gå hjem og have fået en positiv dag. Det er en aldersgruppe, hvor børnene begynder at have deres egne meninger og vise, hvem de er. Det sjove ved at arbejde med fritidshjemsbørnene er for eksempel at få dem taget ud i naturen, væk fra skolebøgerne, og så se, at deres interesse for naturen er lige så stor i dag, som den altid har været. Gå tilbage. Er der mange myg? Når jeg kommer hjem fra en hverdag på arbejdet, Med de børn der, så har de været glade, de har været kede af det. Deres gode oplevelser får jeg fortalt fra en hel masse børn. Det kan godt være, at de har dårlige dage, men alle de positive ting, som børnene de oplever, som de giver udtryk for med det samme, det går jeg hjem med, når jeg kører hjem fra arbejdet. Måske skal du være pædagog. Du kan få mere viden om pædagoguddannelsen og om, hvad pædagoger arbejder med på www.blivpædagog.dk. På hjemmesiden kan du også se, hvor du kan uddanne dig til pædagog.